Det er glat mod glat, det der. Og så kommer man til side, og så er det ikke mere til side. Sådan. Nej, det går nok. Og så strammer jeg Det lige. det er helt fint. Det går fint. Det er sindssygt fint. Sindssygt fint. Pony. Jeg er lige ved at dø. Det kan vi lidt større, der bliver kunne bare gå tilbage. Der anden gang vi havde det op. Og så den skulle gå frem, så jogger den lige ind i, hvad hedder det, og vælter hegnet. Ups. Jamen, så ved man godt, man er gået for langt. Ikke? Jamen, hun havde jo ikke nogen chance. Altså, hvis den først beslutter sig for, hvad den vil, og hvad den ikke vil, så skal man bare gå den vej. Jo. Kender du godt. Det var sandt. Og så synes jeg, at det er en spise. Altså, vi har da en række, der er interessant lige også. Den var jo fjert. Ja, den der også. Hun har altså godt vist noget mere af det der. Bliver for slatten. Ligesom det har hun på dig. Ja, det der, hvad hedder det, arbejdstrav, hedder det ned igennem. Der er skråt igennem. Det er middeltrav. Middeltrav. Det er noget Der er nok energi. Men skal give den gas? Det må godt hjemme. Jeg synes jo mere fortroligt, at det er mere for det bedre til at vise, hvor forskellen er. Det skal bare blive være ude med gange. Så er nu tilbage. De første gang, hvis det er fint sammen, så er det bare rigtig godt i det her program, og så når de så får det med, det synes jeg lidt, så begynder det lige svært, ligesom at det er forskel. Den kan nemlig sammentræk. Jeg vil så sige, hvis nu... Hvorfor rammer hun ikke E? Cecilie Højdal, man skal ride præcist og ramme E. Nej, og det kan man ikke undgå at se. Det er flot, at vi gør det lige stopperen, hvad du også skal. Ja, ja, men altså, det lukker sig bag ude, så er det her, så kan man folk tåle. Det er så skidt. Nej. Så jeg siger, det var også noget, der ikke. Nej, det skulle den bare også. Men altså for et år siden, så er Cecilie hun gået ned på det der, når det så tænker sig sådan, og så bliver det bare værre og værre, men hun er blevet meget bedre til at gå frem med at sige, så er det sådan, der er. Jeg er styrkekæmper. Ja. Jeg tror, Pernille faktisk har lært rigtig meget af den årsag, det der med, at hun skal bare blive mere tro på det. Jeg tror faktisk, hun har, altså, jeg tror virkelig, det hun har taget med sig derfra. Jamen den øvelse, du har lavet, om den er gået i stykker, eller den ikke er gået i stykker. Du kan ikke gøre noget ved det. Nej. Så kom dog videre, så den næste øvelse ikke også går i stykker. Jeg håber, at det er det, hun har. Men jeg vil sådan have et morgen i den der. Den vil lave fint. Så vil vi tage fag. Så det er jo for hesten, at se, det er så kan det være. Jeg kan også ikke have for hesten, at se, det er det er ikke temperament, det der. Der er en temperament. Det er altså bare, det er vores, den har også højt til, den vil gøre til at hjælpe rigtig meget for. Klappe, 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 klappe!